insane game. It's easy. Step up to the plate. Det er rigtig varmt i år, og som vi ved, i Danmark, der er så rimelig meget, hvad kan man sige, brand på ude, eller i hvert fald, vi skal tænke os om, i hvert fald os, der ryger. Tænk over, hvor jeg smider skårene, jeg skløder hende af, fordi det sidste, vi kunne tænke os, det er gengæld, det er en brand. Som vi plejer at sige hver år, og det gælder stadigvæk, vi er for jer, er der det mindste, har I brug for at snakke med jer, føler I, der er et eller andet, kom til os, vi er for jeres skyld, vi er for at passe på jer. Jeg har opdateret mig selv, fordi jeg bliver også ældre. Jeg har den sorte bog. Vand, sukker, salt, det er jeg husket. Så har vi, jeg har ikke bil med i år, så det er ikke mig, der står og navnser en bil, der holder skævt, og så er det min egen. Der holder en rød Nissan. Men jeg kan godt bare tage chancen, for så vi bud, ellers går vi jo med sakse. Jeg vil lade dig gå ud, der er sådan en kugle.